En map, der kan jeg, der kan jeg molle fra en molotov fra alle CT spawn points. Der har jeg en et molo lineup til T spawn. Fedt. Det er lort. Okay, det er bikuben er lort. Der kan du ikke noget overhovedet, eller hvad? Nej. Okay. Jeg kan ikke engang finde ud, tror jeg. Okay. Det lavede jeg lizard. Blandt andet, ja. Jeg okay, vores side. Er det sidet? Side, det er hiven her. Man kan komme rimelig højt op. Ah. Og man kan sidde her, og så kan man se deres fødder, inden de kan se dig. Ah, man kan ikke booste eller man kan ikke komme højere op. Nej, man kan ikke komme højere op. Skåret. Ah. Uskåret. Han der går og skyder. Jeg lige vil se mappet, en bitch. Jeg rammer ikke. Det er rigtig godt der. Altså, det er et pænt map. Så går det lort. Jeg kan godt lide det. Altså, prøv at se, hvor åbent det er. Det er, ja, sådan, det er sådan agency office-agtigt. Ja, det render jeg godt se. Altså, det er virkelig blæ. Ja. Men det er en rigtig orber-map. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg kan godt se. Shumi han sagde, jeg tror ikke, at det her det er sådan et sniper-map. Så er det bare sådan. Det er bare lange gange. Okay, hvor står man henne? Men det er klart, at du er spændende. Jeg ved det ikke. Så de kom der. Og de kan også komme oppe her. Holy shit, okay, ja. Yeah. Men altså, bare at spille på side her, det er altså... Det tror jeg er meget... Nej, to mand derinde. Nice. Okay, så derfra, de kan gå rundt herover til right. Eller er der en åbning herovre? Nej, det er det ikke. Nå. Jeg synes, det er et lidt OP spot. Derop. Fordi du kommer ind og skal, altså det er sådan svært. Nå, ja, jeg kan se. Han ramt. Sidst han har givet, han har pistol. Nå. Der er en ramt, let's go. Pumpen. Og den er stadig noget, der er noget. Åh, du har cross. Ja, smuk cross, ja. Det er umuligt at clear den der. Ja, men jeg kan også bare blive siddende derinde. Prøv at se. Jeg kan ikke... Man, ja, jeg kan se, at man kan ikke blive se. Ja, det kan også se. Noget til gengæld. Det er sådan en lille hyggelig der. Hvad så? Hvordan ligger det i forhold til Extraction og Calavera? Altså, jeg synes, det er... Jeg synes, det er... To mand. Nice. De stod der bare dabolet. Hvor er jeg beholder den der. Jeg synes... Mig og Shumi, vi er enige om, det er tæt på at være lige så godt som guard. Som vi synes er det bedste. What? Så skal det være meget godt. Men både Calavera og Extraction er bedre end guard. Synes du? Men jeg synes, det er bedre end begge. Jeg synes også bare, det er deprimerende, man. Ja, det er lidt gråt i det. Der er kun lige her noget, der er farver. Det andet er sådan en græsk ferie. Nå, okay, det lyder fedt. Men jeg kan lige se, han burde ud til at plante. Åh, okay, han fik lov til. Jeg gav ham lidt ekstra penge, bare lige. Okay, det er en mystisk map. Ja, men jeg kan godt se det. Det er lidt forvirrende. Åh, jeg fik ham den ene eller hvad? Åh, nice. Okay. Ja, jeg kan også se det. Det er også fuldstændig umuligt at komme ind på det side her, føler jeg. Der er stadig noget i deres spawn. Fordi det er, hvorfor kan jeg ikke ramme? Pas på over mig. Ja, men der er det. Jeg skal nok ud og tjekke den først. Åh, der er ham. Ja, der. Tror, han har ramt igennem. Han har ramt 33-2. Ja, det er ikke meget. Ja. Ja. Skal jeg prøve det? var det et hoved, jeg så? Hvis ikke lige... okay. Okay, jeg kan godt se, det er ikke lige det bedste map i verden.
kønne MVP over den alle. Ham der har 0 kills på deres T-side. Han har han er klog. Jamen det han havde bare et off game. Det var hans første gang. Ligesom det var mit. Var jeg din første gang kønne? Ja, det var du. I hvert fald på Hive. Hvad skete? Du er ikke What? Hvad så? Hvad nu? Du har din rang. Nå ja. Det er bare det sjovt. Hvad skal jeg mene? Jamen, jeg finder at spille med show med det. Jo. Creed. Eller Creed. Jeg ved ikke, hvordan man skal sige det. Creed. Ja, for det er nok ikke Creed, så tænker jeg, det er sådan Assassin's Creed, eller ham der fra The Office, eller sådan noget. Det er ham fra The Office. Men du ved, hvad man siger om warm-up heroes. Okay. Ja, en opvarmningshelt er sjældent en... En gamer. En gamer. Okay, det er kun det her lille røde område, der er sejlet, eller hvad? Ja. Okay. Jeg ved ikke, hvor jeg skal kigge hen sådan rigtigt. Derovre, hvor jeg døde fra, det er kort. Kort? Ja. Det er her, jeg kan ligge en mod for sigtig spørg. Skal jeg gøre et eller andet, eller? Nej, jeg synes bare lige, at høre det. Ja, ja. Jeg synes, der er nede omkring site. Og man kan kigge op her, er nede her, kæft det smart. Ja. Oh, flæk. Thank you. Altså, hvis man kan få CT'erne til at bruge deres smokes, så er det en rimelig nem afterplan at spille deroppe. Ja, okay. Kan jeg få den der? Ja, jeg kaster en smoke, jeg ved ikke, hvad den gør. Oh. Der var den. Hey. Hvad er det faktisk? Nej, en deagle. Den kunne jeg selvfølgelig have taget ind. Det er et meget cute lille map, ikke? Jo, men det er lidt sødt. Jeg synes, det er lige dig sådan cute. Der er en båd! Der er flere båd! Det minder mig om sådan strukturen på bygninger i sådan et, ja, det er sådan en gammel Ital, noget. Måske også nyere Italien, men... Jeg tænker Assassin's Creed, det er gammelt spil. Også det, jeg tænker Assassin's Creed, det er jo sådan de første af dem. Juan. Juan. En side. Han er ramt igen. Okay, bip. Kalder han mig en rotte igen nu? Måske. Nej. Skal mig lige en præb, hvis du... Nå. Jeg havde ikke armer, nej. Oj. Nå, den gode. Jeg planter bare, du har mig. Nej, Kønne! Hvis du bare kiggede på ham! Nå! Nej! Jeg skød seriøst! Jeg skød lige efter begge gange, den første gang tog jeg skød, så gik ikke på ham, din fucking lund. Kills! Nyt armor! Kills! Kraftedeme ikke kønne mig. Du fik... Jeg har stadig ikke nogen kills. Er det en sparer en det her? Der er en i vinduet. You little bait! Ja. Manden med de 0 kills. Frem til ham, mand. Jeg har 0 armor. Nu har han en kill. Ja, jeg kan ikke høre, om de er droppet. Hvor stak han? Flashbang out.
du galt nogle gamer? Jeg har da mine moments er til. Når du lige unbinder chips en gang imellem. Ja, så fungerer det rigtig godt. Okay. That me. Skal vi lige skal lige have den. Kys means kiss in Danish. Kys. Kunne det toxic. Det er jo ikke det, jeg fortæller bare ham, at han faktisk ikke er så god at kysse. What on birthday? Min AV er gået i stykker. Men jeg synes, at der burde fikse. De burde, der er noget, de burde fikse. Hvad? Og det er, at man skal kunne booste over nogle ting. Åh. Oh. Prøv at se her. Prøv at se, hvad jeg kan stå på her. Kan ikke lige gøre lige nu. Hvorfor? Sådan er folk. Jeg har ikke meget HP. Hvad er en AV? Ja. Åh. Hør ham! Jamen, det, jeg prøvede at no-scope ham. Jeg har mange ting, okay. Jeg ramte noget. Ja, det var lidt for sent. Nå, dinger ham ellers. Der er en af dem, jeg kan sådan lide. Nej, han kom hoppet ud igennem. Nej. Åh, nice. Timing. Ja, nu er skulle så lyden der. Nej. Kom igen. Sidste han scout eller? Ja, sidste ja. Scout. Han er i spawn. Vent der bare. Kom nu. Come on, come on. Turn the radio on. Det er nit. En vond i lang. Push i lang. Klik igennem vinduet. Han burde stadig være derovre, ellers er han i spawn. Han er kort. Nice. Kan man kaste mols igennem det? Det kan man jo godt. Ja. Kort. Jeg har smukket ham af. Den røg jo ikke derovre, hver gang jeg vil. Nå. Okay. Der gik jeg lidt for meget imens. Det var ikke så godt. Jeg har ikke engang noget kit. Jeg tror seriøst bare, hvis man står, det er jo så OP at stå der, fordi man kan bare stå, du kan bare gå ind. Ja, vise dig i vinduet og gå væk igen. Ja, jeg kan godt se det. Sådan bare helt Nå, nu sagde jeg det ikke bare et sniper, man. Men det skal prøves. Dobbel AV! Så tag lang, tag lang, så tager jeg kort. Pikker vi lige med den her. Se, perfekt med to AV'er. Jeg ramte ham fucking to gange, den fucking vilder hans. Jeg ved ikke, hvordan det var et wallbang, men kunne jeg resten ikke bare skyde ham igennem en eller anden... sådan en tagrende rør, gik ned. En tagrende rør, et eller andet. Tak. Men er det shotgun map? Det finder vi ud af. Hvilken shotgun er din shotgun? Let's go! Try. Don't die. Ej dig! Begge to er deroppe. 55 i to. Du har en i hvert fald. Sidste halv. Let's go, champ. Kæmpe tryhard. Kan jeg få den der egentlig? What? Sløvstuen. Du kan få den her. Og køb en af den. Go, go, go! I'm the woman in this relationship. Det er ikke en favorable fight, det der.
tomater. Throw snow, fuck. What? Hvorfor planter han med ud i det hele? Sniper. Jeg overvejer næsten at beholde den, men det var ikke. Så kan du give den der til mig. Og så kan jeg købe en shotgun mere. Det er en god idé. Værsgo. Det er ikke en bedre idé. Jo, det er det faktisk. Hold op. Kan du bruge den om? Ja. Seriøst? Læst. Det var læst. Det er også læst. Men det er kraftedende en whammen, der vinder frem i verden, det er. Ja. Yep. Jeg kan godt, han ikke lige kunne ramme, efter han først havde ramt mig. Du er super whammen. Giv mig den der køkken støvsuger din bæk. Kort. Han er droppet. Han kan ikke komme derfra. Okay. Hvordan var det ikke igen væggen, den gang? Jeg tror, han skulle. Åh, ja, det kan selvfølgelig være. Ah, kom igen. Kønne, vi har fundet strand. Shotguns? Ja. Ok. Don't scam for V-Bucks, mate. Hvorfor er det værd, at vi møder? Altså, han var så heller ikke silver ham der. Han var en kæmpe smurf, men er stadigvæk. Den anden gang, hvor vi møder en, der er silver, en, der er global. Global elite. Ja. Ah, det er lidt noget pis. Der skulle jeg måske købe. Der skulle jeg ikke have for mig. En er givet 30. Den anden er givet halvdelen. Måske 30. Det er ham der, der var det. Ja, jeg ramte ham kun 3. Jeg ramte 48. I 3. Hvordan dør han ikke? Han ramte 91 i 4. Det er da toxic at spille. Dingede jeg ham i luften. Jeg dingede ham der også. Jamen altså, hvad fuck? Jeg troede, der var noget bevæget sig derop, så var det en ventilator. Ventilator? Dropper. Han dropper. Altså, han hopper i hvert fald derovre. Ja. Yeah. Nice, Kønne, nice. Kønne, blæt. Nice. Blæt, det der hui, hui, hui. Ja, han var stadig i deres spawn. Det var ham der. Så langt tilbage var han slet ikke, Kønne. Den ene er sidste gød mig. 78. Bomb has been planted. Ah, okay, skal vi se, hvad? Jeg tror måske, der var en AV mod kort. Var det ikke en AV, du tror? Nå, oh, jo. Noget med scope, det tror jeg. Ja. Jeg kan nu... Hvorfor fanden købte du egentlig... Nej, det var en scout. Nå, fuck. Hvorfor fanden købte du egentlig nav? Jeg ser, at det var miskelig. Nå. Sådan noget pæt. Sidst noget pæt, tror jeg. Ah, han er fremme af. Ja, han er 90. Okay. Der er nok. Han er 26. Fed lang. Det var rædderligt, det der. Det var et godt ord. Men jeg kører hele vejen rundt. Det gør jeg også. Nå, men jeg har også kørt hele vejen rundt. Det er lidt noget ord. Så kører jeg tilbage igen. Ja, jeg kan også se, det er meget bedre med Tech 9. Jeg planter mod langt, så kommer ja. Ja, men han er lang måske, eller hvad? Ja, det er han. Der er noget andet end FAMAS. Jeg har lavet en god impression her forleden. Åh! Han er givet 40. Jeg droppede ham, jeg droppede ham en farmes, ikke? Ja. I spawn.
Så gik han så over til korten der. Så kom de tonsne. Så havde jeg lige sat den på salven. Så fuck! Skød han bare tre skud til. Og han ramte det værste, var han ramte den ene med alle tre skud. Åh. Ellers til sporen. 19 sekunder. Ja. Men han er her eller så. Det er han ikke. Det var han. Er du klar? Når jeg... På den første. Er du klar? Ja. Frem. What a flank. Nice blad. Han var... Nej! Det er træls. Nej, jeg tænkte lige, det er min duel det der. Det er en sniper strøm, jeg har det. Det er det jo, men så skal vi lige have lidt flere skud. Ram 78-3, hvor en heldig! Lucky bitch. Jeg synes, det er sørgeligt, når de der gamle wingman maps, de bare forsvinder helt. Altså, det er godt, de kommer igen på et tidspunkt, man ved det aldrig, men... Jamen, hvorfor skal de... Altså, bare behold det mest populære hver gang. Ja. Hvis de gerne vil ud... Altså, hvis der skal et ud, behold det mest populære. Ja, og så heller... De kan altid fjerne nogle af de normale maps, jo. Fordi de er ja. Altså, der er ingen grund, de er virkelig lort. Der er nogle enkelte, der kan bruges, men der er mange af dem, der er forfærdelige. Fjerne, synes jeg er meget fed, men det er bare fordi, jeg godt kan lide spørgsmål. Ja, ja. Men overpass... I wingman er overpass, hvor man skal ud igennem to rør. Det ja. Magter man jo ikke. Altså, det er lort. Ja tak! Det er okay, warmer. Ja, men du kan ikke, når vi kommer ind igen. Nogle gange kan du. Jeg kan godt lide, at der er høner på det mapvær. Så jeg kan ikke ramme den. Jeg kan ikke lide det. Holy shit! Sådan der. Okay, jeg skal bare en dølle, kan jeg være. Bum bum. Han er spawn. Jeg kommer til at købe nades. Nej, det er bedre! Det er bedre! Jeg kan godt lige bare lave en flyvende hollænder ud over. Jeg stepper. God flash. Nice. Godt skud. Tyk. Jeg tror, han blev hvide af begge to. Jeg tror bare, han plantede. Ja, jeg tror også. Det er et mærkeligt sted at plante det der. Det var den gode. Kølekanin. Jeg troede lige, du skulle til at liste, da jeg var død. Jeg havde ikke været første gang. Nej. Klar. Åh, punch him! Han var fuld af pet. Men det var perfekt nok. Det var pok, det der. Det var fanden pok. Og jeg havde bare, det var... Altså, det var ikke... Jeg havde ikke fået ham, hvis vi bare var hoppet ned og gået igennem smukken. For jeg anede ikke, hvor han var, hvis jeg havde skulle gå igennem smukken der. Ej, det var det. Det var fordi, jeg så ham over på grund af... Det var Packers, det der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle ind i den mål der. Det hjalp mig rigtig meget. Det er i hvert fald lidt gamer. Det må man sige. Igen, han er ikke silver. Så jeg forstår ikke. Han er ikke supreme. Nej, det er han heller ikke. Ja. Here we go! Wingman, det giver ingen mening med rangs. Altså, det... Ja. En lang. Lang. Bumpen er i deres spawn. Jeg er stået. Yeah. Men... Jeg er i tvivl om det er wallbang det her. Men det lyder ikke som om man skal igennem noget. Det er da godt nok en grim shotgun jeg er på her. Hvad fuck?
De har næsten G herovre. Prøv at dinge ham, men du er på lidt afstand, så. Nice. Okay, jeg rammer ham det, så. Hvor ramte han? Jeg rammer ham meget. Jeg tror, jeg skød ham én gang i brystet eller sådan noget. Ah, okay, jeg ramte ham med 97. Ja, ja, præcis. Jeg synes også, det var, meget low. Nå, tons med det. Med en shotgun? Ja. Okay. Jeg kører langt. De burde ikke kunne komme op med det. Joik. Jeg tror ikke, at de prøvede så særlig meget om det. Nej. Om den der mål der. Fordi de blev bare stående i spawn, sådan, der kan vi ikke komme igennem. Kast den igen. Let's go. Så måske bare kigge langt af, hvad hedder det, kort. Kommer de nok. Ellers så slukker de. Som de gjorde. Low. 26 gade. Jeg kunne ikke forstå, men det var fordi, jeg bare blev ved med at holde den inden. Jeg skulle lige stoppet en gang, så havde jeg styr. Jeg tænkte bare, jeg fyrede et halvt magasin af på hende der. Men det var sådan en spray trans. Så det... Low. Now they did it. Så gør vi vinduet. Jeg prøver at begynde vinduet. Det kan du ikke, mate. Det kan man ikke. You too that. Yes. That. Margaret. Han er kort. Han er 78. Low? And low? Og ikke nu for low, men ret low. Low champ? 22 HP. Okay. Nuffy, han var low. Nuffy. Low champ? Low. Nuffy. Han er så low. Og han er low. Han er virkelig low. 27. nej, han er den sidste low. Den sidste low. Ja. Man ved aldrig med dig. Han bliver 77. Okay. Så han bag i den i hjørnet og ringer. Nice. Så det er også tildet mig, hvis jeg kommer ud af, hvis du vil først gerne prøve det med før. Det var, hvad siger du? Det er, hvis du først gerne prøve det med før. Ja, præcis. Jeg skal lige sige, det er første gang, man prøver med, så er det nede med en, der bare måler os på grund af. Nu står de sikkert dernede sådan, og det er sikkert sådan noget, man bare kaster med sådan. Ja. Very nice. Very nice. Oh. Very nice. Ej. Han har givet 55 med et knife. Jeg sniper ham. Jeg skal lige, det skal ikke ske det samme som med dig. Åh. Åh, jeg gemte små, hvad er lineups, what? Omega lul. Hvad fanden lød det? Mega. Jamen, jeg er lidt nysgerrig på, hvad der var rangs, dem her. De kan ikke være høje i nogen af dem. Det igen, men det, ellers så to gange global, men jeg ved det aldrig. Ja, det er spændende med de wingman-matches der. Okay, det fejler et eller andet, det.